I'd like to thank the people who put money in my guitar case. I'm really grateful for your generosity. As mentioned, this is written by Stephen Foster in 1854, this song, and he died in 1864, just 10 years later, in severe and desperate poverty, which is sad, really, because he wrote some of the most popular songs ever written in the whole of the world. And of course, in those days, people didn't get paid very much for their music. And to tell you the truth, nothing's changed, really. Thank you for being there, anyway. Hope you like this song. Let us pause in life's pleasures and count its many tears while we owe some sorrow with a ball. There's a song that will linger forever in our ears. Oh, hard times come again no more. Tis a song, sigh of the weary. Hard times come again no more. Many days you have lingered around my cabin door. Oh, hard times come again no more. While we seek mirth and beauty and musical light and gay, there are frail forms fainting at the door. Thank you. Though their voices are silent, their bleeding looks will say, oh, hard times come again no more. Tis a song, the sigh of the weary. Hard times come again no more. Many days you have lingered around my cabin door. Oh, hard times come again no more. There's a pale, drooping maiden who toils life away with a worn heart. Would be cheery to sing all day. Oh, hard times come again no more. Tis a song, sigh of the weary. Hard times come again no more. Many days you have lingered around my cabin door. Oh, hard times come again no more. Tis a sigh that is wafted across a troubled wave. Tis a wail that's heard on shore. Tis a dirge that is murmured around a lonely grave. Oh, hard times come again no more. Tis a song, the sigh of the weary. Hard times come again no more. Many days you have lingered around my cabin door. Oh, hard times come again no more. Many days you have lingered around my cabin door. Oh, hard times come again no more. Oh, hard times come again no more. Stephen Foster wrote that. Thank you very much. Thanks for listening. Thanks to all the people who kindly put money in my guitar case. And if anybody likes CDs, I do have some here. Have a great day. My name's Terry Sinclair. Hope to see you again. Bye-bye. Thank you.
Halløjse, brødre og søster, fætter, hvor I ellers kommer fra. Velkommen til endnu en gang City Skylines her på vores kanal, som det hedder jo. Ja, vi fortsætter jo lidt af den samme stil, som vi jo altid har gjort med at fortælle, hvad der er sket, og så laver vi nogle ting og sådan noget der. Så jeg synes bare, vi skulle fortsætte, og så håber jeg, I vil følge med. I kender jo mit navn, Marsvin081, jo, som jeg også har sagt før en del gange i de fleste tidligere videoer. ja, det har været rigtig varmt i dag, så derfor har vi så først laver vi først vores videoer nu. Og I kan jo se, der er ved at ske lidt mere, end hvad der plejer at ske. Der var lige en skrubtus i halsen der. Der er sket en lille smule. Godt nok ikke så meget, som vi burde se. Men det kommer sådan lidt stille og roligt. ja. Jeg må lige tage noget vand her igen, så man bedre kan snakke. Sådan der. Men der er sket en lille smule efterhånden. Vi har faktisk fået sat nogle, hvad det hedder, sådan nogle sporvogns, en sporvognslinje her. Det må jeg meget undskylde. Har jeg kriller halsen i øjeblikket. Nå, nok om det. Men vi har fået sat linje her. Og de skal jo fortsætte hen til en af de store byer, som kommer til at ligge op af det store bjerg længere henne. Og ja, I kan sikkert høre nogle af alle de her sådan biler, der er nede på den rigtige gade her, i den virkelige verden her, som vi siger. Men ellers så fortsætter vi jo vores lille dækning her af, hvad det hedder, vores video her. Vi hørte jo en rigtig, rigtig god sang, og jeg skal lige prøve at se, om vi ikke kan finde den her igen, og det var jo, han hedder ham her, vores gode sange her. Jeg synes selv, han spiller nogle imponerende sange her. Det er jo, hvad det hedder, Terry, Clary, tror han hedder. Og Terry Clear hedder han, og han har så spillet den her fantastiske sang, der hedder Hard Times, altså en hård tid. Det har også været en hård tid for os her i vores video, mange af vores videoer her i City Skylines. Vi har haft lidt problemer med nogle af de ting, som der ikke var kommet, men som så kom her for en små 3 uger siden. Og det har hjulpet gevaldigt, vil jeg så sige. Man kan så sige, at der er nogle af de ting, der stadig måske mangler. Måske noget med noget tog, eller nogle flere gamle sporvogne, som der kører på den samme linje, som de nuværende sporvogne, der er. Og det kunne da godt være, at de skulle måske lave det. Jeg ved det ikke. Det kan tage noget tid for City Skylines at lave alle de ting, som de gerne vil lave, både til PC, PS4, Xbox One og ja, alle slags konsoller, for at sige det rent ud. Men lad os gå lidt videre. Det her lille forsøg, der har jeg jo
har vi jo lavet sådan lidt, hvad kan man kalde det, sådan lidt, hvad det hedder, sådan en lille prøve med, hvordan man kan indrette en by på nogle forskellige måder og facon, og hvordan de skal køre og sådan noget. De lysblå her, det er så til de små, hvad det hedder, de små arbejdsbygninger, som vi kan kalde det. Og dem har jeg lavet en lille del af. Men der kommer nogle flere selvfølgelig. Det er sikkert og vist. Og alle de her sådan mørkeblå felter her, det er så til de store. Det kunne måske være, at vi skulle ændre lidt på midten her. Så det kan I få lov til at være med til og stå og se og lave lidt om på. Og det synes jeg måske også er en god ting at lige at vise de ting, som man også godt kan gøre. Det jeg gør, det er, når jeg fjerner felten, især på PS4 her, der trykker jeg så på cirklen, og så kan I se, der kommer sådan en lang stribbred linje her. Og den gør så, at den fjerner de ting, som der skal fjernes. Ja, og så kan I så se her, at de så fjernes. For at sætte ny på igen, der trykker vi jo så kryds igen, sådan så vi udfylder hele feltet, hele bedulingen faktisk. Sådan der. Og herinde i midten også skal vi jo sørge for, at det går rigtigt til jo. Der er nogle steder, som jeg synes, der er lidt, lidt underlige. Det er for eksempel de her synes, øvre felter. Jeg synes, det er lidt irriterende, de er der, sådan som man ikke kan udfylde noget mere. Men det er fordi, det er jo fordi, vi har jo vores lange, hvad det hedder, elledninger her. Men det skal også nok gå. Som man siger, det kommer og går jo. Der kan være nogle af de felter, at de siger, jamen her vil vi ikke være, og så fjerner de sig jo af sig selv. Ellers så kommer der så sådan en, hvad er det man kalder det, sådan sådan en, hvor man skal fjerne bygningen, hvis den er forældet. Det var det, jeg vil sige. Hvor der er sådan et sort felt med sådan en forældet bygning. I har sikkert bemærket vores familiestal, kan man vel sige. Vi er jo på 1007 familier, der begynder at komme og sådan noget. Og det er jo også super godt. Det andet forsøg, vi har prøvet på at lave sådan lidt skæg, kan man vil sige. Det er jo denne her. Denne her sådan så lidt sjove kombination af både af almindelige huse, villahuse, små bygninger, arbejdsbygninger og store arbejdsbygninger. Alt sådan noget der, det skal nok komme efterhånden, så meget vi får bygget ud og alt det her. Men nu fik I jo så lov til at være med i at lave midten her. Så skulle vi ikke til at gå bare en lille smule videre. Jo, forresten, vi har jo faktisk forleden, der er jo faktisk blevet bygget et hus her. Af nogle af de mennesker, der gerne vil bo i sådan et hus her. Og det er jo også godt. At der kommer mere til efterhånden, som bygningerne skrider frem og sådan noget.
Undskyld. Lige her, der er der jo, eller har vi jo sat, ellers kan der jo laves en busterminal. En forholdsvis okay busterminal, vil jeg sige. hvor den ene side, der kommer så almindelige busser, og den anden side kommer der så turistbusser. Og det skal nok blive rigtig flot. Jeg vil så sige, måske lige på nær nogle af de her sådan, steder, hvor der er sådan lidt bygning og sådan noget. Men det har alt sammen noget at gøre med, hvordan man gør i et forsøg på at bygge nogle ting og så videre og så videre. Og det skal der også nok komme. Herinde, der kommer også bygninger. Eller at der er kommet nogle enkelte bygninger her. Det har jeg så valgt at lave. Ja, har vi valgt at lave på grund af... jeg synes, der skulle ske lidt. Så der ikke bare er en eller anden mærkelig rundkørsel, sådan, som man ikke kan finde ud af. Jamen, hvor skal den nu køre hen? Hvor skal den bil nu køre hen? Hvor skal ambulancer? Og så videre, så videre, så videre. Kør hen! Og der har vi jo så alle de her sådan, problemer med at finde ud af, jamen, de skal køre derhen og derhen og derhen. Men sådan er det jo bare. De kommer jo fra to slags hovedveje. De kommer blandt andet fra hovedvejen, der går op mod de her sådan, to bjerge. Hvor den ene bjerg har, eller ja, bjerg kan man vel kalde det, har nogle faste, antomanlæg, som vi har brugt op til det øverste del. Og jeg mener, der er en 5-6 stykker deroppe. Men det tror jeg nok, jeg har vist jer på den første video, vi lavede for nogle dage siden. Ja, vi skal lige høre, hvad vores ven han siger her. Ja, det var så lige vores gode ven Fly 123, der lige skulle give os en besked. I kan jo faktisk følge Fly 123. Og vi vil også gerne være super, super glade for, hvis I derude får jeres venner til at se vores videoer. Sådan så, at vi får... nogle flere fans. I øjeblikket der har vi selv her 11 fans, men kunne godt bruge nogle flere fans. Nogle der er søde og venlige, måske også måske spiller City Skylines eller det som Fly 123 laver. Vi hjælper meget hinanden med at kan man sige, og lave videoer, hver for sig selvfølgelig, men fortæl om de ting, der bliver lavet i hver vores spil og sådan noget. undskyld. Ja, det må jeg så lige undskylde. Der var lige lidt kriller i halsen der.
Hvad var det, jeg var ved at sige? Lige et øjeblik. Ja, jeg må lige undskyld, der kommer sådan lidt klik og til- og fraklik. Men det er jo sådan, som vi skal jo give beskeden, en besked videre til vores gode ven Fly 123. Men der kommer også på et tidspunkt, jeg ved ikke, hvornår det bliver, men der kommer også på et tidspunkt, hvordan Red Redemption spillet er blevet lavet og alt sådan noget der. I hvert fald her på dansk. Der er sikkert mange af jer, der har spillet Red Redemption, kan jeg regne ud, som kom ud for et års tid siden, tror jeg. Toren altså. Sådan er det jo bare. Men nok om det. Lad os fortsætte lidt videre, hvor vi slap. Vi har også et andet sted, hvor vi er begyndt på at få biler fra. Masser af biler, kan jeg se. Og de kommer kørende fra alle mulige forskellige sjove steder. Og især herover i det her område, der kommer der nok ikke til at ske så meget, men der kommer rigtig mange biler. Og jeg håber virkelig på, at der kommer rigtig mange biler, hvor man så kan se alle de mennesker, som godt kan lide at bo i de forskellige byer, at der bliver lavet nogle sjove nogen, der bliver lavet nogle spændende nogen, måske, det kan man aldrig vide, selvfølgelig. Men alt sådan noget der, det skal nok komme og sådan noget. I hvert fald så har vi jo så den her lidt ældre bygning, som I kan se her, og der skal også nok komme lidt liv i den, men denne her, der vil jeg så lade den være, fordi jeg nægter ikke rigtig at slette den, på grund af, at der skal være lidt kultur i det, men alt sådan noget der, det skal nok komme. Jeg har så valgt at sætte vej med træer på. Og det er jo på grund af, ja, så der kan komme lidt ekstra liv til nogle af de forskellige steder, som man godt kan bruge, eller som menneskerne eller familierne godt kunne tænke sig at bruge. Ja, man kan faktisk kalde dem kunder, hvis I forstår mig ret. Det er jo også sådan noget med at finde ud af, jamen, hvor skal tingene nu ligge, hvad er det for nogle ting, der skal bruges, kan man bruge den ting, eller skal man slette den igen, men alt sådan noget der, det skal nok komme. Og jeg tror faktisk, at vi skal måske lave en lille sjov ting her, måske, hvis det er så lidt, så det skal vi ikke slette. Jeg var tæt på at så slette den her grænse ting her. Det går jo ikke. Men det er jo vores grænsekontrol, som ligger flere steder faktisk. Den ligger faktisk tre steder, men der ligger i hvert fald et par grænsekontroller her. Og så kommer der og så er der også et par grænsekontroller i denne her del af form for by og bus terminal og så videre og så videre. Og så har vi den sådan allerstørste grænsekontrol, især i denne her del af de her to forskellige slags byer, kan man vel kalde dem.
vi har ikke rigtig kaldt den nogen navne endnu. Fordi det venter vi lige så lige lidt med. Der skal lige høre lidt mere med til. Det skal nok komme efterhånden. Som I sikkert kan se, så kommer der flere og flere huse herud til denne her sådan skravplads. Og en slags gravplads, men det er til vandreservoir. Vi fik ideen til at bygge den her, det var, at jeg kiggede sådan lidt sømne på nogle af de andre pæne YouTube-videoer. Abonnenter, der har også noget med City Skylines at gøre. Og der slog det mig faktisk, I kender det nok på grund af det er jo på grund af vores lille maskots dødsdag, ikke i dag, men her om faktisk i næste måned er det vores lille maskots dødsdag her den 13. Men den 13. i 7. altså. Det skal vi nok komme ind på. Men vi fik så simpelthen lysten til at lave et kæmpe vandreservoir lige her faktisk. Vi ved så ikke, jeg tror ikke den bliver større end det her. Og det er heller ikke sikkert, at der kommer nogen, der kommer til at sejle eller noget her i. Det er jo også noget af alt det der, man også godt kan, lave og sådan noget. Men vi fik så ideen på at lave den her vandreservoir. Nu kan I så se, der er begyndt at komme lidt mere vand og så videre og så videre. Sådan lidt ude i de forskellige felter. Jeg synes, det er bare lige lidt ærgerligt, at man ikke kan tage den bare lidt ned. Men sådan er det jo. Hvad var det så, jeg vil sige? Jo. Og det var jo på grund af, at vi har fundet ud af, at der er folk, der mangler konstant vand. Jeg fatter det ikke. Skal jeg lige se noget her? Der var der lige en bygning, der er i brand her, og så kan vi så se. Jeg synes, vi lige skulle se. En af brandbilerne er her. Så nu kan vi se, at den bliver slukket. Her. Og det var så en af de her sådan umiddelbart burgerrestauranter, eller hvad det så kan have været. Vi fjerner den faktisk. Sådan så der ikke sker flere brande. Nu kan vi så lige se, der er en lille ting, der brænder her, men det er nok ikke den helt store skade, der kommer, men man kan aldrig vide, hvornår det brænder. Man kan aldrig vide, hvornår der kommer udrykning eller noget i den retning. Men alt sådan noget der, det skal nok komme. Vi fortsætter lidt længere hen, hvor vi slap. Vi fik det her til at fungerer rimelig godt, så vi sådan nogenlunde rimelig godt. Det er også på grund af, at vi dræner vandet for alt det her sådan vand, hvor folk mangler vand. Og jeg
Og jeg fatter ikke, hvorfor folk bliver ved med at mangle vand. Om det er fordi, man laver en lille bitte fejl måske. Det skal jeg ikke kunne forklare, men der er bare åbenbart et eller andet. Åbenbart et eller andet, sådan så... sådan så... at folk har manglet vand på en eller anden mærkelig måde. Ja, i måden skulle... Jeg er sådan lidt forvirret, men... sådan er det. Pit med det. Det fik så... fik også så til at bygge det her vandreservoir. Og der kommer sikkert mere vand til på et tidspunkt. Det skal jeg så ikke kunne sige, men... Sådan er det jo. Vi har jo også bygget det her sådan kæmpe, hvad det hedder... det må jeg så lige undskylde. Vi har også bygget det her sådan store... hvad det hedder... Brændegårdshus, eller hvad man kan kalde det for, hvor det er, hvor menneskerne bliver brændt, når de falder væk. Det er så også en af grunden til, at vi har lavet det her. Vi kan jo faktisk måske lave nogle små huse her. Det skal måske gøre alle større. Det er lige meget. Det finder vi ud af. Der var så lige en lille forvirring der. Men vi har så sat nogle andre, de andre nogle små huse, som der nok skal komme på. Vi må se, om det bliver rigtig godt. Ellers så må vi jo bare fjerne det efterhånden. Og nu kan I så se nogle af de huse, der er ved at være forældet her. Det kan vi jo så fjerne ved at gøre sådan her. Men alt sådan noget der, det skal nok komme til at være rigtig godt. Vi prøver at lave så meget som vi kan, og sådan så I også får en lidt fornemmelse på, om hvordan det kommer til at udvikle sig. Det er bare lidt ærgerligt for os, at vi ikke har en mus. Altså, det vil sige, en mus, der, hvad det hedder, kan gøre det lidt nemmere for at bygge. Men controlleren er okay, bortset fra lige fra nogle enkelte fejl. Men det skal nok gå. Men ellers så er vi sådan set i gang med at bare bygge videre derudad. Nu kommer lige en lille smule larm her, men... Nej, det gjorde det så ikke alligevel. Men jeg synes måske, at vi skulle lave en... hvad de hedder sådan en? Hvad kan man kalde det? Sådan en ting, hvor man ser, hvis lad os sige, ligesom man ser de der natural graphic ved grænsekontrollerne og alt det der, hvor de har forskellige politiredskaber og sådan noget der. Det kunne godt være, at vi skulle lave det. Vi kunne jo faktisk måske lave den her, vil jeg tro. Jeg håber virkelig, det vil virke. Vi glemte lige noget. Glemte lige at fjerne nogle af... sådan der. Og jeg tror faktisk, det vil hjælpe, hvis vi gjorde sådan her, måske. Så måske...
Ja, I må lige undskylde, jeg lige... hvad det hedder? Og nogle andre små ting imens. Men det kunne godt være, at vi skulle prøve at lave lidt sådan som sådan nogle af de rigtige grænsekontroller, der bliver lavet. For eksempel med Mexico og USA, for eksempel, hvor de har alle de her sådan, mange tusind biler løbet af hele hver dag, stort set. Også om aften og natten og alt sådan noget der. Hvad der ellers kan komme på. Og jeg tror faktisk, det ville være en god idé, hvis vi lavede også det. Sådan et lille forsøg, kan man sige. På at udvide sådan lidt forskellige ting. Og til det, der finder vi så lige vores politihovedkvarterer og alle de her sådan, politistationer og alt sådan noget der. En god idé til at starte med måske, vil jeg tro, det er måske at få... Ja, nu kan vi så se, nu er der ikke så mange af de her sådan, mindre ting, som der kan gøre sådan, så vi får sådan en rigtig god grænsekontrol, men... Pidt nu, hvad man er skjoldig. Vi prøver bare at gøre forsøg alligevel. Vi kan jo sætte nogle par af de almindelige politistationer her. Måske kan få, sådan, så man kan få lidt fornemmelsen på med en grænskontrol, og hvad der ikke er grænskontrol, og alt sådan noget der. Men alt sådan noget der, det skal nok komme. Det kunne måske være lidt fedt, hvis de også lavede ligesom sådan et tårn, ligesom det gør med brændetårne, så kunne de måske lave polititårne. Sådan så politiet har nemmere ved at komme hen til de steder. De steder, der er røveri, for eksempel. Det, som vi kalder burglary. Det kunne faktisk være en god idé til nogle af de ting. Jeg ved så ikke, om det bliver lavet på et eller andet mærkeligt tidspunkt, men det kommer der nok. Udover det, så har jeg også sagt mange gange, har vi sagt mange gange før, at vi godt kunne tænke os at have nogle flere felter. På grund af, der mangler rigtig mange felter til alle de her sådan, ting, man gerne vil lave. Og det er jo nogle af de ting, som der er lidt, hvad kan man sige, sådan en smule irriterende. Men det skal nok komme efterhånden. Håber jeg i hvert fald. Ja, nu kan vi så sætte et par hovedkvarterer her. Sådan der. Ja, hvad var jeg ved at sige? Det er jo det med de polititårne. Jeg synes godt, man kunne sætte nogle flere bygge en polititårn, sådan så man kan have et helt område, for eksempel der dækker et sted, og et område, der dækker et helt andet sted, sådan så man hjælper hinanden hele tiden. Og det kunne faktisk være smadret hyggeligt, faktisk, vil jeg så sige. Men jeg ved så ikke, om City Skylines laver det. Det må vi alle indrømme. Det ved vi slet ikke noget om. Men det skal sikkert nok komme. Så bare roligt. Der er måske nogle af alle de der nye ting, der skulle have været kommet, som måske ikke kommer. Men jeg ved det faktisk slet ikke. Eller vi ved det faktisk slet ikke. Det må I så lige undskylde. Men jeg ved i hvert fald, at vi ved i hvert fald,
det her, der er kommet lige nu, så går der måske lidt tid, før det næste kommer. Man kan aldrig vide, vil vi så lige sige her. Men der skal nok komme nogle ting og sådan noget. Men vi fortsætter jo med at bygge. Vi skal jo også have et fængselsområde på et eller andet måde, men lige nu, der bygger vi så lige nogle af alle de her sådan, pæne ting, der skal komme, der skal være her. Og jeg synes selv, det er jo meget sjovt, når man kan få lov til at bygge nogle af alle de her sådan, ting. For eksempel, ja, brandstationer, politistationer, hvad de ellers hedder, forskellige huse, bygninger, hvad ved jeg. Det synes jeg er en meget god ting at bygge alt det her. Der mangler så stadig nogle af de ting, man godt stadig kunne ønske sig lidt endnu. Men det skal nok komme. Og det håber jeg i hvert fald for os alle, at de fleste af alle de her sådan, ting, at de nok skal komme. Der er måske nogle gange, at vi er lidt for hurtige med at forklare nogle hurtige ting. Det må jeg meget undskylde derude. Det er jo selvfølgelig ikke meningen, men det er jo også sådan lidt mere, som man kan komme lidt igennem med alt det her med, hvor lang tid man skal snakke, og hvor lang tid man skal bruge på og bruge på at forklare alle jer pæne fans, søde fans derude. Alt det her, som man er i gang med. Men alt sådan noget der, det skal vi nok få bukt med, kan vi sige. Vi kan jo så måske lige få lov til at lave den her. Nej, det kan vi så ikke. Nå. Men der skal nok komme noget mere her efterhånden, som vi bygger. Men i hvert fald, så ved jeg, eller ved vi, at der kommer til at være nogle gigantiske ting efterhånden. Nu skal jeg lige have lidt til ganen, som man siger. Lidt at drikke. Og det skal også nok komme. Det må I selv lige undskylde. Og det skal nok blive godt med nogle flere forskellige steder. Vi har jo prøvet at bygge på et andet sted, hvor der var tonsvis af huse, der skulle fjernes. Sådan så vi fik det, vi kalder buk med dem. Og det synes jeg faktisk, det lykkedes på en måde, kan man sige. Og det er jo super fedt, fordi alle de ting, man kan bygge, er jo ligesom i virkeligheden, på virkeligheden, kan man sige, fordi der er måske nogle af de ting, der er spændende, som man måske ikke har set før overhovedet. Som man rigtig gerne vil have, der skal komme og sådan noget. Og så måske nogle af alle de her så ting, der ikke er blevet bygget. Ja, der er nogen, der gerne vil bruge mods og sådan noget der, men for hvis jeg må være helt ærlig, jeg synes ikke, man skal bruge alle de her sådan moddede ting og sådan noget. Jeg synes, det er lidt forkert, men lad nu det være. Ja, vi fik jo lige sat nogle kontor, ja, sådan nogle kontorfelter. Så må vi se, om det hovedet bliver til noget. Vi har jo lige standset tiden på grund af, at vi skal bygge det jo. Men ellers så
Men ellers så bygger vi jo bare lystigt derudad. Og ja, jeg synes, vi skulle bygge en vej her også. Hvis vi kan få lov til det, selvfølgelig. Og det kunne vi så godt. Så skal vi så selvfølgelig have sat ja, det fik vi jo så også sat. ja, det må I lige undskylde. Der gik lige tavs i den der. Men jeg tror faktisk også, at vi skal have bygget nogle små ting her også, sådan, så det kan blive sådan lidt sjovt og lidt spændende og sådan noget, hvad man ellers kan finde ud af. Men ellers så, når vi bygger videre, så skal vi jo selvfølgelig nok forklare jer, hvad vi har bygget og sådan noget. Og så kan I selvfølgelig også være med til at bygge noget mere. Ja, jeg synes i hvert fald, at det er smadret sjovt. Eller vi synes i hvert fald, det er smadret sjovt at vise jer, hvad vi bygger og sådan nogle der. Om der skal være nogle af de ting, der skal være bygget, eller om de skal så fjernes igen. Det ved vi så. det kan man jo ikke rigtig vide på forhånd. Men det skal nok gå. Og jeg tror faktisk, at vi lige skal have sat nogle elmaster her. Måske inden vi gør det, så skal vi måske nok have lavet en vej her også. Jeg tror, måske lige for at være lidt mere mad. Åh, hvad er det for noget? Hvor kan det der? Nå ja. Så kan vi måske gøre sådan her. Jeg tror, vi har fundet en idé. Hold op med det der hakkeri. Jeg tror, vi kan gøre sådan her måske i stedet for. Sådan der. Og sådan der. Yes. Så har vi lidt mere styr på det. Jeg tror også, at vi lige laver en lille smule på den her. Sådan så, når man kommer fra det ene sted, så man går hen til det andet sted. Og nu kan vi så mærke vinden her, at det begynder at blive dejligt køligt, svageligt og sådan noget. Sådan så det bliver rigtig koldt og sådan noget. Og det er jo også en rigtig god ting. Men nok om det. men ellers så bygger vi jo bare fortsat her. Fortsat videre. Ja, langsomt videre, som det jo også hedder. Og der skal også nok komme nogle forskellige ting og sådan noget der. Det kunne måske være, at vi skulle bygge, hvad det hedder sådan noget. Nogle af de her, synes, det vi kalder nogle studieboliger, hedder det selvfølgelig. Og det tror jeg faktisk kunne være en god idé. Jeg skal lige bygge et par stykker her. Åh, det må jeg lige undskylde. Der kom en lille bøvs der. Sådan der. Puh. Det tror jeg faktisk er en god idé. Sådan så vi kan få nogle af alle de her studiemennesker her til at studere ind på Politiakademiet, kan man vel kalde det for. Og det tror jeg faktisk også godt, det vil være en god idé til, at, når man bygger de her sådan, grænsekontroller. Det kunne... Nej, vi skal jo bare have den der jo. Det er også fint nok. Men jeg synes, vi skulle slutte nu. Og så, når vi får bygget noget mere, så vender vi tilbage. Og ja, så kommer der jo også en lille sang af melodi. Til de af jer, der gerne kan lide melodier og sådan noget. Og så håber jeg,
på, at I vil følge med os. Og så, så må jeg jo bare se derfra. Men indtil videre, så siger vi så lige tak for nu. Sådan så tiden ikke bliver alt for lang. Og så håber jeg på, at I har fulgt med. Og stadigvæk følge med os. Sådan så vi kan forklare jer en hel masse ting, der er blevet lavet gennem tiden. Med bygninger og så videre, og hvad man ellers skal bygge og sådan noget. Det kan jo være, at der måske kommer noget nyt til den tid. Men det må vi jo så se på. Men jeg håber, I har fulgt med. Og så må I have en fantastisk aften. Håber, I får bygget masser af ting. For eksempel i Skyrim, her på City Skylines for eksempel, eller Red Redemption, eller nogle af alle de her sådan racerspil, der er kommet, og alt sådan noget der, og sådan nogle forskellige ting. Så det vil jeg glæde mig til, det vil vi glæde os til at se, hvad I har lavet derude. Jeg håber, der er flere af jer, der vil komme med nogle flere idéer til City Skylines, Red Redemption, Crash Test Race, og alle de andre spil, der må være her. Og jeg håber på, at vi ses snart igen, og så håber jeg ikke, der går alt for mange dage, til vi laver den næste video. Så pas godt på hinanden. Vi ses bare derude, kære venner. Ciao derude.